Hej, jeg hedder advokat Jacob Tøjner, og jeg er partner i Sankt Peter Advokater, og det er mig, der står bag ditselskab.dk. Den her video handler om ejeraftaler, det der før hed aktionæroverenskomster eller anpartshaveroverenskomster. En ejeraftale er en aftale mellem ejerne af et selskab. Det er ligegyldigt, om det er et anpartsselskab eller et aktieselskab. Det er klogt, når man er flere ejere af et selskab, at have nogle spilleregler for, hvordan og hvorledes man skal agere imellem sig, når man har det her selskab. Man kan sige, at en ejeraftale kan omfatte alle mulige problemstillinger. Men hvis man koger det ned, så har man tre hovedpointer. Hvordan skal magten fordeles? Hvad med økonomien? Og hvad med exit? Magten. Magten, det er det, man selskabsretligt kalder forvaltningsmæssige rettigheder. Dødkedeligt udtryk. Vi bruger magten. Hvordan udøver man sin magt i et selskab? Det gør man på generalforsamlingen ved at stemme. Hvis man har 10% af aktierne, så har man 10% af stemmerne. Medmindre man har aftalt noget andet. Hvis man er to gutter, der ejer 50-50, ja, så har man 50% af stemmerne. Ergo skal man jo være enige om alting. Så er der ikke så meget at overveje. Så skal man måske nærmere overveje i ejeraftalen, hvordan løser man den situation, at man ikke kan blive enige. Det hedder samarbejdsumulighed. Og det kan være ret væsentligt. Hvis nu vi ejer det 60-40, så mig, der ejer 60, jeg ved, jeg bestemmer det hele. Princippet. Jeg skal jo bare tælle til 51, og det er nemt. Hvad med mig, der ejer 40? Jeg ved, at jeg har 40% af stemmerne, men jeg har jo ikke noget at skulle have sagt. Så det skal håndteres. Mig som minoritet, 40%. Jeg skal forsøge at komme igennem med, at der er nogle ting, du, der ejer 60%, ikke bare kan gøre, uden vi er enige. Hvordan gør man det? Jamen, man laver jo en ejeraftale, hvor man aftaler en række punkter, hvor man skal være enige. Hvad kunne det være? Jo, vi er uenige om, når vi starter, hvad det her selskab det skal lave. Vi skal jo ikke pludselig begynde at lave noget andet, uden vi er enige om det. Det var magt på generalforsamling. Men der er jo andre måder at udøve magt på i selskabet. Det kan være, at vi skal have en bestyrelse. Jeg, der har 40%, jeg vil gerne sikre mig, at jeg også har noget at skulle have sagt i bestyrelsen. Så jeg vil gerne sikre mig, at jeg har adgang til måske at vælge mig selv ind i bestyrelsen eller pege på en anden, hvis der skal være en bestyrelse. Hvis der skal kun være en direktion, ja, så kan det godt være, at jeg gerne vil være direktør. Og husk lige, hvis jeg ikke er direktør, og jeg ikke sidder i bestyrelsen, så har jeg ikke noget at skulle have sagt. Så er det ham den anden, der er direktør, der har det hele at skulle have sagt. På generalforsamlingen kan jeg stemme med 40%, men jeg har ikke noget at skulle have sagt. Jeg har ikke indblik i banken, for jeg er ikke direktør. Derfor er magten væsentlig at håndtere. Så er der økonomien. Fokus skal være på, hvad er egentlig udkommet af at være medejer af et selskab? Hvad kan man få? Man kan få to ting. Hvis man arbejder i selskabet, kan man få løn. Og er man også medejer, så kan man få overskudsandel. Overskudsandel kaldes udbytte. Løn. Hvad skal vi tænke over der? I to gutter. Den ene ejer 60-40. Jamen, det der afgørende for mig, der ejer 40, at ham, der ejer 60, ikke bare kan hæve sin løn fra 50.000 til 100.000. Det kan han jo gøre. Han bestemmer det hele. Ergo skal det håndteres. Overskudsandel. Der ligger 200.000 på bordet. Vi ejer selskabet 50-50, eller vi ejer selskabet 60-40. Jeg, der ejer 50% af selskabet, vil gerne have min overskudsandel ud til mit holdingselskab. Jeg har selvfølgelig valgt et holdingselskab. Jeg kan få det skattefrit op i mit holdingselskab.
Og jeg tænker ikke nærmere over det. Det kommer som en automatik på generalforsamlingen, når man skriver under på papirerne, at selvfølgelig kommer de 100.000 ud af de 200.000 op i mit holdingsselskab. Men pludselig siger min partner, ej, jeg synes, vi skal lade pengene stå ind i selskabet. Og det er måske lige en situation, hvor jeg har behov for at få likviditeten op. Hvad ved jeg? Det kan være en skilsmisse. Man skal betale en eller anden vanvittig advokatregning. Og nu siger partneren, han vil ikke stemme for. Jeg kan jo ikke gennemtrumfe, at de 100.000 kommer op i mit holdingsselskab. Hvorfor kan jeg ikke det? For jeg kan ikke tælle til 51. Jeg ejer kun 50. Det samme gælder jo, hvis jeg ejer 40%. Hvis jeg ejer 60%, så er det ikke noget problem. Så med hensyn til overskuddet og udbyttet fra selskabet, så skal jeg selvfølgelig håndtere i aftalen, at jeg kan sikre mig, at det udkomme, der kommer af selskabet, også kommer. Det er meget normalt i en opstartsfase, for eksempel, at man aftaler, at vi skal have en lav løn. Hvad ved jeg? 5.000, 15.000. Og så ser vi, hvordan det går. Men det gør man jo under en forudsætning om, at hvis det så går godt, og der ligger en masse penge på bordet, jamen, så kommer pengene jo også op i holdingsselskaberne. Men der kan altså opstå en situation, hvor det ikke er en given automatik. Vi kogte ned til tre ting. Magt, økonomi og exit. Exit, det er det med at sige farvel til vores samarbejde. Man skal håndtere den situation, at man ikke gider mere. Hvis vi er to gutter, der arbejder i et selskab, så er det jo en afgørende forudsætning for os begge to, at vi begge to arbejder i selskabet. Og selvom vi giver hinanden håndslag på fuld tid, så kan det godt være, at jeg mener, at fuld tid det er mandag og tirsdag, og resten af tiden, der må jeg være på golfbanen. Men det kan også være, at det er mine kollegaer, der mener, at fuldtid det er 100 timer om ugen. Hvis jeg så ikke gider mere og holder op med at arbejde og siger op, bare forlad arbejdet, hvad så? Det skal da håndteres. Har vi ikke en aftale, altså en ejeraftale, ja, så kan man stå i den situation, at den ene part, der ejer halvdelen af selskabet, han arbejder ikke i selskabet, men han skal have 50% af overskuddet. Det er jo ikke videre motiverende for, at jeg skal sidde og lave alt arbejdet, og samtidig aflevere halvdelen til ham. Det er den ene form for exit. Hvad skal der så ske? Ja, hvis han smutter fra samarbejdet, så skal hans anparter jo anses for at være blevet sat til salg til mig. Jeg skal have en mulighed for at købe dem. På samme måde, hvis han ikke gider at have dem længere, så skal han jo ikke kunne gå ned på gaden og finde en eller anden tilfældig person eller en konkurrent og sige, vil du ikke købe de her anparter? Det går udmærket. Jakob, han er lidt træls, men du kan købe dem for 10 kroner. Og lige pludselig, så sidder jeg med en anden i selskabet, som ejer halvdelen, eller 40%, hvad ved jeg, som er en konkurrent. Jeg skal selvfølgelig have en adgang til at have håndsret over de her anparter, før han sælger dem til nogle andre. Det hedder en forkøbsret. Der kan også være en masse situationer, hvor han bliver syg, og jeg bliver nødt til at træffe den ubehagelige, eller har adgang til at træffe den ubehagelige beslutning, der hedder, jamen det er jo virksomheden frem for alt, som vores samarbejde drejer sig om. Så selvom han bliver syg i en lang periode, på et eller andet tidspunkt, så skal jeg kunne kalde anparterne. Det kan også være, at han eller hun går konkurs, eller der gøres udlæg i anparterne, hvad ved jeg. Alle disse ting skal have konsekvenser, således at jeg kan exitte vedkommende, selvom vedkommende ikke har lyst. Det kan også være den situation, at jeg finder en køber til vores virksomhed, som siger, jeg vil gerne give 20 millioner kroner for det hele. Og så kommer jeg og præsenterer tilbuddet for min kollega, og så siger min kollega, ej, jeg vil ikke sælge. Jeg mener, det er 40 millioner kroner værd. Det er ikke sikkert, at man skal have sådan nogle vilkår, men man skal da have diskuteret. Skal jeg kunne tvinge ham til at sælge, hvis der kommer en og siger 20 millioner kroner? Hvis man ikke aftaler det i en ejeraftale, så har man ikke de spilleregler.
Hvad sker der, hvis han tager kassen? Hvad sker der, hvis han pansætter sine aktier i forbindelse med et bilkøb? Hvad sker der, hvis han bliver skilt? Alle disse vilkår skal ind og drøftes i forbindelse med en ejeraftale. På nettet kan du købe ejeraftaler for 500 kroner. Du kan endda finde nogle gratis. Det er fuldstændig useriøst. Det er det mest vigtige grundlag for et fællesskab for flere ejere i en virksomhed, hvor man har et fokus, der hedder, at man skal lave noget, der bliver til en økonomisk succes. Det er fuldstændig hovedløst at gå ud og tro, at man kan have sådan en grundlæggende aftale og gennemgå den og selv lave den og få den diskuteret med nogen, der har forstand på det, for 500-600-700 kroner. Det kan man ikke. Det er en afgørende opgave, og det tager nogle timer. Men det behøver heller ikke at koste spidsen af en jetjager. Ring til mig, hvis I er flere, der ejer selskab sammen. Det er vigtigt. Lad os tage en snak. Lad os tage et møde. Så taler vi det igennem. Jeg fortæller jer om processen, og I hører om hvorfor. Og du kan også læse artiklen inde på ditselskab.dk, der ret indgående fortæller dig om flere eksempler end det, som jeg har redegjort for her i videoen.